Velkommen til Bondes Fiskfix. Her fanger vi både fisk og metaller. Så er vi fandme ude og magnetfiske. Så skal vi fandme se, om der er noget nazi-guld. Nazi-skat. Allerede nu like og subscribe. Åh, sindssygt, mand. Jeg fangede en skattekiste, mand. Oj! Der er snydt. Giv et like. Jeg tror ikke, vi finder noget nazi-guld. Men det kan også være, at vi finder et eller andet i riddertiden, vikingetiden. Nå, kom igen. Godt forsøg. Det kan være, at vi finder et eller andet gammelt, noget gammelt sværd, en dolk. Puha! Det er koldt i dag. Skriv i kommentaren, hvis der er noget andet, jeg skal prøve. Bliv så lykkelig, svært at finde vejen, når vi begge går i blind. Ser dit silhuet, der er et mind. Gemæk dig ind i mørket, jeg vil ønske, jeg kunne finde. Bare vi kunne komme tilbage til de gamle dage. Nu står vi her igen, kaster flammer på hinanden. Du beder mig om at blive, men jeg vil hellere gå. Hvis jeg får 1000 like og subscribe, hopper jeg i vandet. Hallo? Er det like og subscribe igen? Og jeg fik en hej, mand! Haha, snydt. Det er det, jeg har fanget. Hey, hvor en båd, der har de åbenbart kun 6 i vandet. Der er sgu en lille regnorm, der har brækket sig. Men nu tager vi over til voldkraven. Der er sten! Jeg har fanget sten! Altså, jeg kom med et ekstra ben. Jeg har kun fundet sådan nogle skaller nu. Men det er sgu da mere, end jeg fandt før. Det må være for ridder. En ridderskat. Vi skal have fanget. Jeg tror, det er ridderskat. Der er på vej op. Jeg er ved at opgive nu. Gik det, som du havde håbet? Nej. Hvor lang tid tror du, det tager for dig at komme over den her oplevelse? 5 år.
Bare jeg ikke trækker proppen ud af søen. Og jeg har noget. Jeg er fat i et eller andet. Jeg har fanget et ordentligt krabat. Jeg tror bare med, at jeg renser søen. Oh. Ej. Når man er ude af magnetfisk og sådan noget, så tænker man på livets gang og alt. Hvem er jeres yndlings-YouTuber? Skriv i kommentaren, hvem jeres yndlings-YouTuber er. Jeg ved, om det går ondt at lave en koldbøtte ud over det her. Jeg tror ikke, Arthur han har glemt sit sværd. Hold da kæft, mand. Jeg tror, vi kører et andet sted hen. Velkommen til Bondes Fiskbæks! Her fanger vi både fisk og metaller. Så jeg skulle komme til en sø i Vordingborg. Midt inde i byen næsten. Det er i hvert fald fyldt med hænder. Lige nøjagtigt. Det var også det, jeg ville sige. Hold da kæft, mand. Hvad er rent? Ved I om de renser søerne her i Vordingborg, eller hvad fanden de gør? Og det er sten. Og noget andet. Nå. Det må være det for den her video. Jeg fanger ikke noget i Vordingborg. Jeg må tage et andet sted hen. Husk at like og abonnere, så jeg bliver rigtig glad.